22,6. Næste rytter, Anita Louise Petersen på vinderne Lady. Og Peter Hedegaard på Hyrgaard, Lars og Sakar. Er det bare, er det ingen omspring her? Eller? Jo. Det er da bare en roset, eller det er Nej. Men det skulle blive næste kasse. 16, eller? Det var rigtigt, jo. Allerede? Ja, det er resten, ja. Ej, føj, der var den lavt. Hvad er det? Det er jo med det her. Nej. Kunne du se, det var omspring, det der? Nå. Ja. Hvad vil vi sige? Den der kamera oppe i rigeren, det kan du se. Hun har kamera oppe i rigeren, sæt den.